Den smelter bare stadig, den smelter bare alt bygningen. Dårlig stil. Det er blevet som lige enige om, man må ikke skyde folk, fordi så er det der, ikke særlig. Jeg er ikke klar. Jo, man må godt. Elias, jeg faldt bare på det, så du kunne tabe. Wow. Hallo, gør Jeg er lige fået. Ja, Elias. Man må ikke være, det må ikke være 2 meter. Det er ikke sjovt. eller Det er også nyligt, det er 2v1. Det kan jeg altså ikke klare. Jeg er altså ikke den der, jeg er ikke den der pro, der spiller så lang tid. jeg rammer godt. Jamen, kan I ikke lade være med at begge skyde for nu? Hallo, det er mit kill. Jeg er på ham. Kom her, Elias. Okay. Nej, Elias. Ja. Jeg er blevet dræber. I skal ikke slås om mig. I skal ikke slås om at dræbe mig. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide her. Hallo, Sander, jeg er lige her. Så kan I bare kæmpe. You aim for Yes. Den er så bøs, mand. Okay, Elias. Hvad så? Det er bare Sigma. Sigma boy. 10% fluffy hair. Sigma boy. 100% fluffy hair. Sigma boy. 10% fluffy hair. Sigma boy. 100% fluffy hair. Sigma boy. Parang napali kong natin. Ved du, hvordan mig er som de timer? Ikke. Jo, timer. Ikke. Jo, okay.